Der var et stort fremmøde, da FOR Aarhus holdt møde om fremtiden som nattevagt i Aarhus Kommunes sundhed og omsorg. Hvad er det egentlig, der kommer til at ske, og hvad skal vi stille op i det hele taget? Aarhus Kommune har nemlig som et led i sparerunden besluttet, at nattevagterne nu skal køre alene, i stedet for som tidligere i hold af to. Da nattevagterne også arbejder med demente, misbrugere og psykisk syge, er de nu nervøse for, at der blandt andet kan ske overfald. Det er en reel risiko, ja. Det går jeg i hvert fald ind og vurderer, det er. Vi har nogle borgere, der gerne vil slå, og der bliver meget, meget aggressiv. Så ja, det er en risiko, og den er jeg meget, meget utryg ved. Aarhus Kommune vil i stedet for den faste marker bruge såkaldte flyvere. Det er vagter, der hjælper efter behov, men nattevagterne mener ikke, at ordningen kan bruges i praksis. Der kan simpelthen være for lang ventetid, og det kan føre til situationer, der er uværdige eller direkte farlige. Forleden er der jo inde at have en vagt, hvor Mie normalt går, hvor der bliver sat på derinde. Der gik jeg uden at kende beboeren, der gik jeg med 60 mand alene, det synes jeg ikke er okay. Og inden der bliver ringet efter mig, og jeg kommer over, jamen så er det jo passé. Så derfor så er hun faktisk nødt til at bede hende om at tisse i blæen, og det synes jeg da ikke er rimeligt. Flere ansatte oplever, at det er usikkert, hvem der har ansvaret ved eksempelvis overfald og andre kritiske situationer. Det er ikke holdbart, mener FOA. Ledelsen skal sørge for, at der ligger klare instrukser, så de ansatte ikke får ansvaret for besparelserne. Det er nødvendigt, at man gør opmærksom på problemet her nu, fordi at der er rigtig mange steder, hvor at vores medlemmer de lige nu står i situationen for første gang måske, og det er helt nyt for dem, og de oplever, at der er meget stor risiko forbundet med at være alene i nattevagt. Mødet tog knap 3 timer, og flere skulle bagefter på arbejde til en virkelighed, der for mange allerede indebærer arbejde alene, og et scenarie, der for andre snart bliver reelt. Jeg håber, at det kan få lov til at blive, som det er, da jeg mener, en overfaldsalarm ikke kan gå ud for en marker. Og så er der nogen, der siger, ja, men der er aldrig sket noget. Nej, men borgerne omkring os ved også, når de røde biler kommer, så er man 2. Nu er vi måske pludselig 1. I alt har Aarhus Kommune skåret 11% på budgettet for ældreområdet fra 2010 til 2011.